Hej og velkommen til den her korte ansigtsyoga-træning til dig, som der er begynder, så du har mulighed for at opleve, hvordan du kan løfte og tone dit ansigt og få mere glød. Vi starter vores træning med at få et rigtig godt stræk af vores sidehalsmuskler her, så hvis du tager dine hænder og placerer her på siden af dit ansigt, du kan lave et lille løft bagud her, så du også løfter dit ansigt, men ellers så mærker du et stræk ned her, hvis du så hovedet lidt til siden, og tag din arm let ud til siden og flex din hånd. Så får du et dejligt stræk ned her, så vi rigtig får åbnet op og afspændt vores hals. Så du holder strækket her. Og du følger bare med her i træningen. Godt. Og skift til den anden side. Vi placerer igen vores hænder her på siden af ansigt, løfter let. Tag hovedet til siden, en lille smule bagud her. Armen ud til siden, sådan 45 graders vinkel. Og mærker det her dejlige stræk ned langs vores hals her. Godt, så har vi varmet lidt op og afspændt lidt her. Og nu skal vi i gang med at tone vores hals. Så prøv at tage dine hænder her og placere dem lige under din hals. Og så tager du hovedet let ud til siden og løfter hagen op her og fører munden opad mod loftet. Og mærker et dejligt stræk ned her langs halsen. Godt. Og kommer tilbage ind til midten her igen. Vi gør det til den anden side igen. Før hovedet til siden, hagen op, munden mod loftet. Og husk at trække vejret her. Det gælder ikke om at få hovedet langt tilbage. Du skal ikke gøre mere end hvad der føles behageligt for dig. Godt. Og kom tilbage ind til midten her igen. Nu vil vi gerne arbejde med vores muskler i kinderne og løfte vores mundvige. Så prøv at lave sådan en O-form med din mund, hvor du tager læberne over tænderne. Og så forsøger du ligesom at smile ved hjælp af de muskler i kinderne, så du løfter dine mundvige. Det ser ud på den her måde, og du kommer bare med mig. Og du holder bare strækket. Husk endelig at trække vejret, mens du holder strækket her. Godt. Og slip igen her. Så skal vi lave en øvelse for øjnene. Den er rigtig god til både tunge øjenlåg, men også poser og mørke render under dine øjne. Vi skal igen lave den her O-form med munden, og så skal vi kigge op med vores øjne, og så skal vi blinke alt, hvad vi kan. Ej, ikke alt, hvad vi kan, men vi skal i hvert fald blinke. Du placerer lige dine fingre her under dine øjne her, og lav den her O-form, og så kigger vi op, og så begynder vi at blinke. Og du fortsætter bare her, og husk endelig at holde dine skuldre nede og træk vejret. Godt. Og kom ud af øvelsen her igen. Så vil vi gerne arbejde med at løfte vores pande. Så tag dine hænder og placer dem heroppe og lav sådan et løft her af din pande. Sørg for at holde dine skuldre nede. Og så kigger du ned mod jorden her. Hvis du holder det her stræk. Og du kan også prøve at lukke dine øjne her. Husk at trække vejret.
Hold det, hold det, hold det. Godt. Kom ud af øvelsen igen her. Lad os lige slutte af med lidt afspænding af panden her. Noget, der hedder tapping, som der også er rigtig godt til at øge blodcirkulationen, så vores hud kan få noget næring og have det rigtig, rigtig godt. Og jeg tapper her med det bløde af mine fingre fra midten og ud til mine sider. Det er også enormt beroligende. Jeg kan næsten ikke lade være med at lukke mine øjne, når jeg gør det. Og du kan lige afslutningsvis også tappe her rundt i resten af ansigtet, så vi får boostet blodcirkulationen, får hjulpet med at producere kollagen her. Og så er det bare rigtig dejligt og beroligende og giver sådan en rigtig, rigtig flot glød. Godt. Og bare komme ud af øvelsen her og slippe igen. Jeg håber virkelig, at du nød din lille træning her med ansigtsyoga. Du kan altid finde mange flere øvelser på min hjemmeside, så følg endelig med. Og du er også velkommen til at hente mit minikursus, der er helt gratis, og det kan du finde i linket i kommentaren. Tak for nu. Og